Her en lille screencast om fældningsreaktioner. Inden du går i gang med at se videoen her, så er det vigtigt, at du har styr på, hvad en ion er, og hvad et salt er, samt hvad der sker med et salt, hvis man oplyser det i vand. Og det vil sige sådan noget her med nedbrydning af iongitter og sådan. Og hvis du ikke har kigget på det på forhånd, så kan du med fordel læse side 128-29 i Kendt Kemi 1. Ja, men fældningsreaktioner, det er noget, der sker, når et stof, som har været i opløsning, pludselig ikke er i opløsning længere. Og man kan se en indikation af, hvad det er, man ser sådan rent visuelt. Det kan vi se herovre på billedet, hvor vi kan se, at vi har et bæreglas her, hvor der har været en eller anden opløsning i, og så bliver der tilsat en eller anden klar opløsning her. Det er nok to vandige opløsninger af forskellige salte, som der blandes sammen, og så kan vi se, at det bliver sådan helt grumset her, eller det bliver uklart. Og det her, vi ser her, det er det, vi kalder bundfald, og reaktionen kalder vi for en udfældning eller en fældningsreaktion. Vi skal prøve lidt at se på, hvad det er, der egentlig sker. Og vi prøver lige at starte med at tegne en lille model af det her glas, som vi har herovre. Den tegner vi lige her. Sådan der. Det her, det skal altså forestille en beholder med vand, som for eksempel bæreglasset her, hvor vi laver en sammenblanding af nogle opløste salte. Hvis vi lige gør sådan, vi kan tilføje noget tekst. Se, her der antager vi så, at det vi har nede i bæreglasset herovre, det er noget køkkensalt, natriumklorid, i vandig opløsning. Og det her AQ, det står så for, at det er netop at det er i vandig opløsning. Og det vi så tilsætter heroppe fra reagensglasset, det siger vi så, jamen det er en vandig opløsning af et andet salt, som er i det her tilfælde sølvnitrat. Sølvnitrat. Sådan her. Vi laver altså en blanding her af saltene natriumklorid, vandig opløsning, og sølvnitrat, vandig opløsning. Og hvis vi lige kigger lidt nærmere på, hvad er det egentlig, vi har nede i den her opløsning, så ved vi jo, at når vi har et salt i vandig opløsning, jamen så er iongitteret nedbrudt. Og det vil sige, at natriumkloridet heroppe, jamen det er nedbrudt til natriumioner i vandig opløsning og kloridioner i vandig opløsning. Sølvnitraten, som vi har tilsat, jamen den er så nedbrudt i sølvioner i vandig opløsning og nitrationer i vandig opløsning. Sådan her. På de to linjer her, der står i princippet det samme, fordi at vi ved med vores kemiske viden, at natriumklorid i vandig opløsning, det er netop natriumioner og kloridioner i vandig opløsning. Og sølvnitrat i vandig opløsning, jamen det er sølvioner og nitrationer. Man kan sige, at det her det er sådan en lidt nemmere måde at skrive det på, hvor vi viser os, hvor ionerne de stammer fra, at natriumioner og kloridioner stammer fra natriumklorid, men hernede der er vi lidt mere præcise og siger helt nøjagtigt, hvad er det, der findes nede i vores opløsning. Men lad os prøve at se, hvad er det egentlig så, der sker, når vi har lavet den her blanding. Jamen, hvis vi går ned i vores tabel for opløseligheder hernede i tabel 7.2 fra Kendt Kemi 1, som handler om nogle generelle opløselighedsregler. Der kan vi gå ned og se, for eksempel, at salte, som indeholder natriumioner, kaliumioner, ammoniumioner og nitrationer, de er alle let opløselige. Og det passer jo fint nok med, at vores natriumklorid, det er et salt med Na+,
det er i opløsning her til at begynde med, og vores nitratsalt, sølvnitrat, det er også i opløsning. Men hvad nu, når vi laver den her blanding af alle de her 4 ioner? Så har vi jo mulighed for, udover at natriumionerne og kloridionerne skulle kunne gå sammen, så kan natriumionerne nu også gå sammen med nitrationerne. Men vores opløselighedstabel, den siger, at alle natriumioner og alle nitrationer, eller salte med de her ioner, de er letopløselige. Så det kan ikke være natriumnitrat, der er blevet dannet herover med vores bundfald. Det må være et andet salt, som er tungt opløseligt, som der er blevet dannet her. Fordi natriumnitrat må være letopløseligt. Og vi husker lige på kendt kemiens definitioner her, at et letopløseligt salt, det er noget, hvor der kan opløses mere end 1 gram per 100 ml. Og et tungt opløseligt er et, hvor der kan opløses mindre end 1 gram per 100 ml. Nå, tilbage til opgaven. Sølvionerne her, jamen de kom jo sammen med nitrationerne og var et letopløseligt salt, men nu kan sølvionerne, nu har de mulighed for også at gå sammen med kloridionerne. Og hvis vi går ned i tabellen hernede og kigger, så kan vi se, at de fleste er letopløselige, hvis de indeholder kloridioner. Så de fleste salte med kloridioner er letopløselige. Men, så er der lige en undtagelse herovre. Sølvklorid, AgCl, det er ikke letopløseligt. Så det må jo være en indikation på her, at jamen, det bundfald, som vi har over i vores glas her, det er nok sølvioner og kloridioner, der er gået sammen og har dannet et iongitter af sølvklorid. Det kan vi skrive ind heroppe. AgCl, og det er nu på fast form. Nede i opløsningen, der har vi stadigvæk vores natriumioner og vores nitrationer. Natriumionerne her og nitrationerne her. Men dem er der ikke sket noget med, fordi at alle natrium og nitratsalte er letopløselige. Så de er stadigvæk bare dernede på deres ionform. Også sådan der. Og kloridionerne. Nu er der plads til at skrive det hele. Det er der ikke, så må vi lige samle lidt. Og går vi lige tilbage sådan der. Samler vi lige en lille smule sammen, så skulle der nok være plads. Ja, sikkert. Ja, men opsummerende, så kan vi altså sige, at det der sker her er, at vi tager en opløsning af et letopløseligt salt, natriumklorid, og et andet letopløseligt salt, sølvnitrat. Og de 2 opløsninger, dem blander vi sammen. Det er det, vi ser på billedet her. Nede i opløsningen, altså nede i vandet hernede i bæreglasset, der får vi altså nu både natriumioner, kloridioner, sølvioner og nitrationer. De er alle sammen dernede. Men lige så snart, at sølvionerne, de begynder at finde nogle kloridioner dernede, så sker der en fældningsreaktion, fordi saltet sølvklorid er tungt opløseligt. Der kan simpelthen ikke være særlig mange sølvioner og kloridioner sammen nede i opløsningen, uden at de går sammen og danner et iongitter på fast form. Og det er det, vi skriver herover. AgCl, S, parentes S, sølvklorid på fast form. Natriumionerne, og der skal selvfølgelig ikke stå klorid her, men nitrat, det sagde jeg forhåbentlig også før. Nitrationerne her, natriumionerne og nitrationerne, jamen dem sker der ikke noget ved, fordi natriumsaltene er letopløselige, og det er nitratsaltene også, så der sker ingenting her. Det kan vi finde ud af nede for vores tabel hernede. Vi kan lige zoome lidt ind på reaktionen her fra billedet og opsummere her. Så kan vi se, vi har altså sølvnitrat i vandig opløsning, der bliver hældt ned her. Nede i opløsningen, nede i vandet hernede, der har vi noget natriumklorid i vandig opløsning. Og det der så bliver dannet, det er sølvklorid på fast form. Og så står der her natriumnitrat i vandig opløsning, at vi har lige sagt, det er natriumionerne og nitrationerne, som der ikke er sket noget med. Så lad os lige prøve at gå op i vores reaktionsskema og kigge en gang til. Hvis vi lige prøver at kigge på den øverste heroppe, så kan vi skrive på samme måde med stofformler her, at der bliver dannet sølvklorid på fast form. Og så kan vi godt
skrive natriumnitrat her i vandig opløsning. Men vi skal bare lige huske os selv på, at natriumnitrat i vandig opløsning, det betyder natriumioner og nitrationer, som er frie i opløsningen. De sidder altså ikke sammen, som skrevet heroppe. Hvis vi lige skal kigge på den sidste ting med reaktionsskemaerne, så er det den nederste her. Fordi der er faktisk nogle ting hernede, som er overflødige. Sølvionerne og kloridionerne, og sølvklorid, det er jo vigtigt at skrive, at de er sølvioner og kloridioner er gået sammen til sølvklorid. Men natrium- og nitrationerne, det må der ikke ske noget ved. Så dem kan vi faktisk godt tillade os at slette, og faktisk slet ikke have med i reaktionsskemaet, sådan så det bare kommer til at se sådan her ud. Så har vi altså kloridioner i vandig opløsning, sølvioner i vandig opløsning, der går sammen og danner sølvklorid. Og det hernede, det kalder vi for et ionreaktionsskema, hvor vi altså bare skriver de ioner op, som der reagerer med hinanden. Det øverste, det kalder vi et reaktionsskema med stofformler. En lille opgave. Hvis du nu finder din øvelsesvejledning frem fra øvelsen med fældningsreaktioner, så kan du gå ind og kigge på de felter, hvor der var bundfald. Jeg finder den lige frem en gang. Bum, der var den. Se, hvis du nu går ind og kigger på de her felter, hvor vi har noteret, at der blev dannet bundfald. Det er jo en sammenblanding, for eksempel i den her nede, der er det jo en blanding af natriumiodid vandig opløsning, der er blandet med sølvnitrat i vandig opløsning. Og opgaven nu, det er at gå ind og finde ud af, jamen, hvilke ioner er det, der er blevet blandet sammen her? For eksempel i den her. Natriumioner, jodidioner, sølvioner og nitrationer. Og vi har noteret, at der er kommet et bundfald. Så hvilke af ionerne er det, der er gået sammen og har dannet et fast salt? Altså hvilket tungt opløseligt salt er det, der er mulighed for at danne i det her tilfælde? Du kan både bruge den der tabel 7.2, som vi kiggede på lige før fra Kend Kemien, men du kan også bruge den tabel, som er på øvelsesvejledningen. Nogle af saltene, de skal nemlig findes i den. Og der går man simpelthen bare ind og kigger, jamen hvis det var natrium og jodid, jamen så går vi ind og ser her, for natrium og jod, L, let opløseligt salt. Godt, gør lige ned til den igen hernede. Finder altså ud af, i de 5 tilfælde med bundfald, hvad er det for nogle ioner, der er blevet blandet sammen, og hvilke ioner er det af dem, som der er gået sammen og har dannet et tungt opløseligt salt. Brug tabel 7.2, som vi kiggede på lige for et øjeblik siden, og brug tabellen lidt længere op i øvelsesvejledningen. Det er altså det dokument, der hedder opløselighed og fældning med resultater, som du skal bruge til det her. Det var det hele. Husk at få skrevet spørgsmål ned. Hvis der er noget af det, du synes er svært, så få skrevet ned, hvad er det? Hvor var det, jeg gik i stå? Så du kan få spurgt om det næste gang.